Hej så med dig. Jeg vil lige her i denne her korte video vise dig, hvordan du modtager fjernsupport fra en af superbrugerne i Otfellow-ordenen. Vi har fået et dejligt nyt værktøj, det er ISL Online, og du vil modtage en e-mail med et link til fjernsupport, som du skal trykke på. Og den e-mail, den får du selvfølgelig enten i din Outlook, hvor du kan se, at der er kommet en e-mail her med en invitation til fjernsupport. Og hvis ikke du har Outlook installeret på din PC, så skal du selvfølgelig åbne din mail i internetbrowseren. Og så kan du se her, der er der en tilsvarende mail med invitation til fjernsupport. Uanset om du er på Outlook, eller om du er på webben, så skal du trykke på det link her. Du trykker på linket, og der vil komme en anmodning om, at du gemmer en fil. Der kan du se her, der er ISL Lite Client.exe her til sidst. Den skal du gemme. Du trykker på gem. Og når den er gemt, så kan du se den her, der står en pil og hopper her. Det betyder, at du skal klikke på den her nede, hvor der står ISL. Du skal klikke på den, og så klikker du på den. Og så kommer der lige lidt småtterier her med en lille kort installation. Og når den er færdig med at installere, så der sker lige lidt små ting her, og så kommer den i gang her. Du er nu i gang, og lige inden vi går helt videre, så vil du blive spurgt, om du vil tillade denne app, der foretager ændringer på din enhed, og der skal du svare ja. Og når du har svaret ja, jamen så er vi i gang. Og du kan nu her, i det felt her, skrive til superbrugeren, eksempelvis, hej, mit problem er, og så tryk send der. Så modtager i den anden ende, der ser superbrugeren, det kunne være mig, eller en af de andre superbrugere, og superbrugeren, han kan faktisk overtage din PC. Det er nu superbrugeren, der kører rundt med musen her. Og når du er færdig, eller vi er færdige med din session, og du har fået hjælp til det, du skal have hjælp til, så trykker man stop der. Og så kan man lige vinge af i afslut session og stop deling. Nu har superbrugeren ikke fat i din computer mere, og du kan arbejde videre.